Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne gummistøvle fra Viking. Her er vi fat i en super smart gummistøvle, som de kalder festivalgummistøvlen. Den er lavet i 100% naturgummi, lækker blød og laver den her mørkeblå flotte farve. Den har prægninger op ad skaftet, og skaftet er godt smalt her, og den sidder egentlig også ret flot på foden her henover. Den er lavet sådan, at den ikke er syet herop. Det vil sige, at der følger en tus med os, så man kan tegne på den. Man kan klippe i den, man kan simpelthen klippe frynser ned, man kan klippe kiler, man kan lave den trekvart, hvis man vil det, eller kort. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Så skal du på festival eller store koncerter, eller bare bruge den i haven, så kan du lave din helt egen speciallavede gummistøvle. Der er også god profil hernede under, og en lille hæl, så man ikke går på en helt flad støvle. Husk lige at give den gummipleje ind imellem for at beskytte og pleje gummistøvlen. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.